Og lyd. Der var lyd. God formiddag. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Hvor er det dog dejligt at se hver en af jer. Og skønt, at vi kan mødes her i Odense Vineyard søndag. Og bare være sammen om at være sammen med Gud og være sammen med hinanden. Her i Odense Vineyard, så er vi jo kalder vi os selv en uhøjtidelig kirke, hvor det er, at vi bare stræber efter at gøre det bedste, vi kan i forhold til at elske Jesus og elske mennesker. Uanset hvordan du har det i dag, uanset hvor du lige kommer fra, hvordan du har det med måske og det her med Gud, så skal du bare vide, at du er så hjertelig velkommen, og vi er så glade for, at du er her. Og hvis du er ny her, hvis du er gæst, så vil vi bare sige dejligt, at du kom, og vi vil rigtig gerne lære dig bedre at kende, hvis du har lyst til det. Og vi skal starte gudstjenesten her med at synge lovsangen, synge nogle sange, som handler om Gud og som er til Gud, hvor det er, vi bare skal nyde og bare være i det. Og du er velkommen til bare at gøre lige, hvad du har brug for, om du har brug for at sidde ned, om du har brug for at stå op, om du har brug for at bevæge dig, så skal du bare gøre lige præcis det, som du lige kan mærke. Og den allerførste sang er mega fed, hvis man netop godt kan lide at bevæge sig lidt. Der kommer nogle skønne mennesker op og hjælper os og viser, hvordan vi kan gøre det. Og inden vi lige starter, så vil Benjamin bede for gudstjenesten. Så har I lyst til lige at rejse jer op alle sammen og lige være med på den bøn. Tak. Ja, Jesus, vi beder bare for, at du må komme her og være sammen med os den her, på mange måder, helt almindelige august søndag. Men jeg beder om, at du må møde os på en måde, så det ikke bare føles som en helt almindelig august søndag, men som det føles som et nyt møde med dig, Jesus. Ja. Amen. Okay, så den første sang, vi har nogle mega seje fakta til. Vi skal bare gøre, hvad det her foran viser. Okay, din hånd siger gå. Din hånd siger gå. Oh, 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 oh. Din hånd siger no. Oh, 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 oh. Din hånd siger kom. Come on, come on. Din hånd siger run. Run, run, run. Igen. Din hånd siger gå. Oh, oh, oh. Din hånd siger no. Guds hellige ånd, om Guds usynlige hånd. Vi synger om Guds hellige ånd, om Guds usynlige hånd. 1, 2, 3, come on. Send my, come on, come on, come on.
rækker ånden ud. Vi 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 rækker ånden ud. 1, 2, 3. Come on, come on. Sing with creation. What a
the joy the universe can see. I'm not gonna be afraid, 'cause the waves are only waves. I'm not gonna be afraid. I'm not gonna be afraid. I'm not gonna fear the storm. You are greater than its roar. I'm not gonna fear the storm. I'm not gonna fear the storm. Trust the voice that speaks.
faith rise up, oh heart, believe, let faith rise up in me, let faith rise up, oh heart, believe, let faith rise up in me. Thousand stories of what they think you're like, and I've heard a tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father, it's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good father. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am. It's who I am. And I see many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide us. You know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a
in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To us, because you're perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To us, because you're perfect. Because you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To us, because you're perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To us. Oh, this love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love, love. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Jesus, vi takker dig, og vi vil bare løfte dit navn højt op, fordi du er perfekt, så vi ikke behøver at være perfekte. Tak fordi, at vi bare kan gå direkte ind i din favn, og bare vide, at vi er fuldstændig elskede, præcis som vi er lige nu. Vi bare takker dig, Jesus. Tak fordi du er her nu og med os. Tak fordi du har noget til os hver især i dag. Vi takker dig for. Vi skal til at dele nadver sammen, og vi deler nadver sammen her i Odense Vineyard hver søndag. Så du skal vide, at du er rigtig hjertelig velkommen til at deltage i det, uanset selvfølgelig hvis du har lyst. Men du er i hvert fald velkommen, uanset om du er gæst eller om du er vant til at komme her. Det her med nadveren, det er måske mange ting. Det kan betyde nogle forskellige ting for os, hvor vi er i livet. For mig der betyder det blandt andet det her med, at Jesus, han har gjort alt det, som jeg ikke kunne gøre, for at få et dybt og nært fællesskab med Gud. Og det bedste af det hele, det er, at det er en gave fra Gud. Det er ikke noget, som vi skal gøre os fortjent til. Det er ikke noget, som vi selv skal gøre i vores egen kraft, i vores egen styrke, eller afhængig af, hvor gode vi er, eller hvordan vi lige har det. Men det afhænger kun af, at vi tager imod ham, og tager imod den kærlighed, som han har til os. Lige om lidt, så læser jeg nadverteksten, dem, som ikke har gjort det klar, fantastisk, tusind tak. Og så beder vi, jeg læser nadverteksten, så beder vi en bøn sammen. Og vi læser fra 1. Korintherbrev, kapitel 11, fra vers 23. Det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer.
Den nat, da Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød, takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det for at huske på, hvad jeg har gjort. Efter måltidet tog han også vinbæret og sagde, dette bær vin er mit blod, som besegler den nye pagt. Hver gang I drikker af det, så husk på, hvad jeg har gjort. Indtil Herren kommer, forkynder I derfor budskabet om hans død, hver gang I spiser af brødet og drikker af bæret. Så Jesus, vi takker dig, fordi at du har givet dig selv til os og rækker det ud til os her igennem nadveren. Og det vil vi bare tage imod. Velkomne til at komme op her igennem den her gang her. Der er et glutenfrit stykke brød, som bliver lagt i din hånd, og så vælger du selv, om du vil have saft eller vin. Så velkommen til at komme op. Stripes,
Ja, og tusind tak til bandet for at lede os så dejligt i lovsangen. Og endnu en gang velkommen, og velkommen til jer, som måske er kommet til her under tilbedelsen. Det er dejligt at se jer alle sammen, og bare så skønt at bare være sammen her søndag formiddag, og ja, og både kunne være i Guds nærvær, og også at være sammen med hinanden. Her i Odense Vineyard, så er vi bare sådan en helt almindelig flok, helt almindelige mennesker, synes vi selv. Måske en lille smule skøre en gang imellem, men det er de fleste jo nok. Og så længes vi bare efter at følges med Jesus, vide mere om, hvem han er, være nysgerrig på det, og tro på ham og følges med ham her i 2023, og også at følges med hinanden. Så hvis du er gæst her i dag, så skal du bare vide, at vi er så glade for at se dig, og at du har lyst til at komme her og besøge os i dag, og vi vil rigtig gerne lære dig bedre at kende, hvis du har lyst til at lære os bedre at kende i hvert fald. Så har vi, jeg har lige nogle forskellige informationer, men lidt omkring, hvad der sker her i vores kirke, men inden da, så skal vi lige høre fra Kids. Så Trine, vil du ikke komme herop, og kan vi ikke lige give hende en kæmpe stor hånd? Tak for det. Fusion er jo allerede stukket af. Det er de 10-16-årige, som er ude og bowle i dag. Og i Kids, så har vi, ligesom Christa sagde, hele kirken har, så har vi også i Kids en drøm om at finde ud af, hvad det betyder at elske og leve med Gud i vores hverdag og få erfaringer med det og møde Gud. Det gør vi på forskellige måder. Når de store unger tager ud og bowle, så er det jo ikke kun det, vi gør. Vi bygger fællesskab der, men der er også dybde og fordybelse og læring og mulighed for at lære Gud at kende i det program, bare roligt. Jeg ved jo, når der nu er Fusion, at der sidder nogle forældre til enten preteens eller teens, så derfor vil jeg lige lave lidt reklame for den her bog, der hedder Parenting Teams for a Life of Faith, Helping Teens Meet and Know God. Den er virkelig god. Så hvis du har en præteen eller en teenager og godt kunne bruge inspiration til, hvordan man støtter deres udvikling i forhold til et liv med tro, så vil jeg virkelig anbefale den der. Og den står faktisk, det der står på nederste hylde, hvis Raph lige træder til siden. Tak for det. Ja, kategorier, tak. De bøger, der står på nederste hylde, det er alt sammen bøger som forældre, eller man må også godt låne, hvis man ikke er forældre, men det handler om børn og tro, som I må låne med hjem, og når I så er færdige med at læse den, så sætter I den bare tilbage på hylden, og så kan den næste få glæde. Hvis I har nogen derhjemme, hvor I tænkte, den her var virkelig fed, den må de andre også gerne låne, så må I også gerne stille andre bøger over på hylden. Så er det sådan vores lille bibliotek. Og ellers så har jeg fået lov af familie Bakkelsen til, at de vil komme og hjælpe, fordi jeg skal lige vise noget. Så skal vi lige sørge for, at den vender rigtigt. Ja. Vi har nemlig fået os sådan en tidslinje. Ja, tusind tak. Vi har fået sådan en tidslinje i Kids, som viser Bibelens. Bibelen er jo en samlet historie, som lærer os om Guds hjerte og intention. Og den. Der har vi i det sidste stykke tid i Kids, nu skal jeg se, hvor har vi, der har vi haft den her del af historien. Så det er det, vi har lært om det sidste halvår. I dag, der er jeg lige fræk og springer hele vejen tilbage hertil. Fordi i dag skal vi nemlig snakke om, I må gerne rulle den ind igen, tak. I dag skal vi nemlig snakke om, hvor kreativitet og gode idéer kommer fra, og hvordan vi hver især kan få lov til at afspejle et lille bitte glimt af Guds herlighed i os. Så vi skal være kreative, blandt andet ved at bygge med Lego, og vi skal også have kage og alt muligt godt. Nu må jeg hellere lade være at snakke mere. Yes, så alle børn ud og hop med her, og jeg må gerne få at klappe i takt, hvis I kan ramme den. Yes. Good man. Sådan. Yes. Og jeg kan også love, at herinde i salen, der sker der også noget rigtig spændende for alle os voksne, som selvfølgelig stadigvæk er lidt Guds børn. Så vi har noget at se frem til. Og så snakkede jeg lidt om det her med, hvis du er ny her i dag, hvis du er gæst, så vil vi rigtig gerne også have lov til at forære dig en Word-Bibel, som er det nye testamente i sådan en
lidt mere tilgængelig magasinformat. Og den ligger lige hernede på bordet hernede. Den er både på dansk og engelsk. Så tag endelig sådan en med, hvis du er nysgerrig i at læse lidt i Guds ord. Ja. Og så rundt omkring på stolene har du måske lagt mærke til, at du eventuelt sidder på sådan en folder her. Det er en folder, vi har lavet, hvor vi skriver lidt omkring, hvad det vil sige at være en del af Odense Vineyard, hvis du har lyst til at måske undersøge det lidt nærmere. Så kig i den, og der kan du også skrive dine kontaktoplysninger på, hvor du enten både kan vælge, at vi kan kontakte dig med mere information, eller også hvis du eventuelt er kommet dertil, hvad det er, du tænker, jeg vil gerne være medlem af kirken her. Men bare kig i folderen, og hvis du udfylder den, så er der en postkasse hernede på bagvæggen, hvor du kan lægge den i. Så velkommen til at gøre det. Og den er også på dansk og engelsk. Yep. Så sker der det i kirken her, at næste søndag, der har vi fornøjelsen af at få en ny taler. Yes! Woohoo! Abby! Can I get you again? Yes, thank you. I'm putting you on the spot. Yeah. Vi er så heldige, at Abby Rees vil tale for os her næste søndag, og det glæder vi os rigtig meget til. Og give hende gerne lige en high five her i løbet af dagen og sige, jeg glæder mig til at høre dig tale. Det der bare er, det er, at Abby hun begår sig allerbedst på engelsk, så selve talen den vil blive givet på engelsk. Men der vil så være mulighed for at få oversættelse på dansk i headset. Og ellers så foregår alt ellers, som vi plejer at gøre, så at sige. Det glæder vi os rigtig meget til, og også velkommen her næste søndag. Yes, så skal jeg lige kigge her. Ja, så skal vi faktisk invitere endnu en virkelig striking, handsome young man up here. Benjamin, kan vi lige få dig op? Det er mit nye navn. I må gerne omtale mig sådan. Vi har lige en video, vi skal se. Hvis I synes, det var lidt mærkeligt, at det gik lidt rundt der, hvad er det for noget? Øj, vi kører hele YouTube igennem i dag, det kører godt. Det her, det var en lille teaser om de videoer, vi skal se i vores disciplegrupper det næste halvår. Og det handler om bøn, og det hedder The Prayer Course, det her. Nogle af jer oldtimers, I kan måske huske, vi kørte noget, der minder om det igennem langt tilbage, da vi lavede vores første 24-7 bøn, og nu vil vi simpelthen gøre det igen. Og til jer, der ikke ved, hvad disciplegrupper er, så er det sådan lidt mindre fællesskaber. Det er jo rigtig fedt at mødes her på gudstjenester, men det kan også være lidt overvældende, og det kan også godt være lidt svært at lære hinanden bedre at kende og få nogle gode snak om tro på sådan i mindre grupper. Så det er derfor, vi har disciplegrupper. Og vi glæder os rigtig meget til at køre det her kursus om bøn. Det forløber over 8 gange i løbet af det næste halve år. Og det vil simpelthen handle om forskellige temaer om bøn. Hvorfor beder vi, og hvordan beder vi, og hvorfor svarer Gud ikke altid vores bønner? Så vi kommer igennem nogle rigtig, rigtig gode ting i løbet af det her kursus. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Hvis det er noget, du har lyst, hvis du allerede har været med i en disciplegruppe, så skal du nok regne med at få en mail, hvor vi spørger dig, om du har lyst til at være med igen. Og hvis ikke du har været med, så skal du nok få masser af mulighed for det også. Vi skal nok tale om det meget heropfra, og vi skal nok også lave en tilmelding. Så der er rig mulighed for at være med, og vi starter i slutningen, den sidste uge af september, er der, vi starter. Så I har lidt tid til at tænke om, I har lyst til at være med. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig, rigtig meget. Og så kan vi investere i et nyt surround-system. Nej, lige meget dårligt. Ja. Det var det. Tak, Benjamin. Fedt. Ja, og jeg kan bare lige hurtigt sige, det kan virkelig anbefales at være med i sådan en disciplegruppe. Hvis du ikke har været med, så begynd allerede nu lige at lige overveje det, og begynd måske at
og bare forberede dig lidt på det. Og så det her kursus her med How to Pray. Virkelig, virkelig dejligt. Og noget andet, der også er virkelig dejligt, det er, at vi skal have et alfakursus. Og det er Mathias og Mace, som holder til ude i Vollsmose. Ude i Vollsmose, der har vi sådan et søsterfællesskab her. Men det er for alle i både Odense Vineyard og Vollsmose Vineyard og alle andre, som vi kunne tænke os at invitere med til det. Og det starter onsdag den 13. september. Så kører det 11 uger derfra. Og det her med alfa, det er et enormt spændende mulighed for også at udforske lidt mere omkring det her med at tro og at stille alle de der spørgsmål, som man måske ikke rigtig tør at stille til nogen. Det må man rigtig gerne stille til alfa, og man behøver ikke at synes, at det der med Gud bare er mega fedt. Man må også gerne være sådan, jeg forstår ikke det her eller et eller andet. Så hvis du har det sådan, eller hvis du kender nogen, der har det sådan, eller hvis du bare kender nogen, der, hvor du siger, vil du ikke bare gerne være med til det her, så vær med til at invitere dem, og du er også selv rigtig hjertelig velkommen. Jeg mener, der ligger nogle små flyers hernede, som jeg lige vil prøve at finde frem. Men i hvert fald kæmpe anbefaling herfra også omkring alfa. Og jeg tror, Mathias og Mace kommer næste søndag, så kan man også snakke lidt med dem om det, hvis det er. Yes. Og så er vi ved at runde af. Og så kan jeg fortælle, at efter vi har hørt en fantastisk tale af Thomas Lorentzen, så skal vi spise noget dejligt frokost sammen. Vi har Fatima i køkkenet, og det skal vi lige give en hånd. Yes! Whoop, whoop. Fatima er en fantastisk kok. Hun laver dejlig mad til os hver eneste søndag, hvis du har lyst til at blive her og hænge ud og måske lige snakke med et par stykker og få et dejligt varmt måltid mad til rimelige penge, så gør endelig det. Det vil vi være rigtig, rigtig glade for. Og så, som vi siger sidst, men ikke mindst, så er det sådan, at Odense Vineyard, vi er en frikirke, som i rigtig høj grad er afhængig af de frivillige og gavmilde gaver, som vi får fra dem, som er med, og dem, som har lyst til at investere i vores fællesskab. Så hvis du har lyst til at støtte op omkring det, vi gør her, så vil vi sige tak for hver en gave. Du kan både give et engangsbeløb på MobilePay, som står heroppe, og som også står hen i baren. Og så har du også mulighed for at blive en fast, månedlig supporter, som der selvfølgelig også er rigtig mange af jer, der allerede er. Men i hvert fald tusind tak for hver en gave. Og så vil jeg også bare sige, at er du gæst og helt ny her i dag, så er det her ikke noget, som du nødvendigvis behøver at bekymre dig om. Det er bare noget, som vi fortæller, og ikke og bare også glæder os over, at det er noget, som vi kan gøre sammen. Yes. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Vi holder nu en lille pause på omkring 7-8 minutter. Der er friske forsyninger med kaffe og te. Og så mødes vi her igen, hvor Thomas han har nogle ord, han vil dele med os. Yes.
Ja, velkommen tilbage til stolene. Tag bare kaffen med, så fortsætter vi. Dejligt at se jer. Og det er altid godt at følge med i vores informationer. Der er altid en, der får det højeste bifald, når hendes navn bliver nævnt. Det er Fatima. Har I lagt mærke til det? Det er altid en, der får det største bifald. Det er så godt. I dag så har jeg valgt at kalde min tale for kaldet til at elske. Og vi skal faktisk læse en af de mest berømte historier fra Bibelen, nemlig den, som hedder Den Barmhjertige Samaritaner. Og den historie, den handler om det, som Jesus han faktisk kalder os mennesker til, nemlig til at leve et liv i kærlighed. Og med kærlighed, der mener han altså et liv, hvor vi tjener andre mennesker, hvor vi gør noget godt i vores verden. Et liv, hvor vi ikke bare fokuserer på os selv, hvor vi ikke bare er ligeglade med andre menneskers skæbne. Det er et liv, hvor det ikke er mig og mine ambitioner, der er i fokus, men det vigtigste, det er at vise kærlighed til min næste. Og det er jo rigtig fedt. Men udfordringen med det kald, det er også, at vi kan høre det på forskellige måder. Og vi kan meget let komme til at høre det, som om, at Gud han på en eller anden måde inviterer os til at arbejde for ham. Vi ser på de gode kristne i gåsøjne, det mener jeg gåsøjne, dem her. For eksempel sådan en som Moder Teresa, som vi skal høre citater fra i dag, som tjener og tjener og tjener, og siger, det er jo sådan, det er at være en god kristen. Ikke? Men ind i vores moderne verden, der er det billede lidt udfordrende. Måske især for dem af jer, der er lidt yngre, hvis du er millennial eller generation Z, så er det ikke nødvendigvis gode nyheder, at Gud han kalder dig til at komme og tjene og tjene og tjene ham. Fordi i dag, der lever vi i en stresskultur. Vi lever i det, som den her forfatter har billedet af her, Byung-Chul Han, han kalder The Burnout Society. Det er den virkelighed, som mange af os er. I vores tid så er der en epidemi af psykiske lidelser som angst, udbrændthed, stress, depression, opmærksomheds- og koncentrationslidelser, spiseforstyrrelser og en masse andre ting. Og det kan være, at du selv har kæmpet med noget af det her. Og jeg har det sådan, når vi snakker om det her med overskud og energi, og sådan, prøv at spørge en gymnasieelev eller en småbørnsforældre, hvor meget overskud de lige oplever at have i dag. Og derfor så er det ikke gode nyheder, hvis fortællingen den bliver, at Jesus han primært kalder os til at ville tage al vores energi, altså bruge os til noget. Derfor er det super vigtigt, at når vi læser Bibelen, at vi så ikke kommer med en historie, der hedder, Gud han kalder os til at arbejde for ham. Fordi det gør han heldigvis ikke. Men han kalder os til kærlighed. Og kærlighed er ikke en præstation. Kærlighed det er noget helt andet. Kærlighed det er en anden måde at leve på, hvor vi hver har vores rolle at spille, og det er det, som jeg gerne vil prøve at komme ind på i dag. Så lad os læse den her historie fra, vi læser fra Lukas 10 om den barmhjertige samaritaner. Der står sådan her. En dag kom en jødisk skriftlært for at sætte Jesus på prøve. Mester, hvad skal jeg gøre for at få del i det kommende liv? Spurgte han. Hvad siger Toraen, var Jesus svar? Den siger, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, med liv og sjæl, med al din styrke og med alle dine tanker, svarede den skriftlærte. Og den siger også, du skal elske din næste som dig selv. Rigtigt svaret, sagde Jesus. Gør det, så skal du få del i livet. Men manden ville retfærdiggøre sig selv, og derfor spurgte han, jamen, hvem er så min næste? Lad mig fortælle dig en historie, svarede Jesus. En mand var på vej fra Jerusalem til Jeriko. Pludselig blev han overfaldet af røvere. De rev tøjet af ham, slog ham til jorden og lod ham ligge halvdød i vejkanten. Tilfældigvis kom der en præst gående ned ad den samme vej. Da han så manden ligge der, gik han over i den modsatte side af vejen og fortsatte. Senere kom en tempeltjener til samme sted. Da han fik øje på manden, gik han også forbi i den modsatte side af vejen. Til sidst kom der en samaritaner forbi, ridende på sit æsel, for han var på en lang rejse. Da han så manden ligge der, fik han medlidenhed med ham, så han stod af sit æsel og gik derhen. Han
han rensede og behandlede mandens sår med olivenolie og vin og forbandt dem. Derefter bragte han manden på sit æsel, og han bragte ham til en landevejskro, hvor han fortsat selv plejede ham. Og dagen efter gav han kroværten 2 denarer og bad ham tage sig af manden. Kommer det til at koste mere, skal jeg nok betale på tilbagevejen, sagde han. Hvem af de 3 har handlet som den overfaldnes næste? Ham, der viste barmhjertighed, svarede den skriftlærde. Så gør du, som han gjorde, sagde Jesus. Så her kommer en af de jødiske skriftlærde til Jesus, og hvis du kender lidt til Nye Testamente, så ved du, at Jesus han havde mange konflikter med den her religiøse elite. De fleste af dem de ville helst slå ham ihjel. Men her kommer der en mand, som virker til at have et oprigtigt spørgsmål. Et rimelig oplagt spørgsmål, hvis man en dag stod over for Jesus. Hvad skal jeg gøre for at få del i det kommende liv? Ikke? Hvad skal jeg gøre? Og som Jesus jo er, så svarer han med et nyt spørgsmål. Du er ligesom selv skriftlært, du kender Bibelen. Hvad siger du? Hvad står der i den? Og det, der er interessant ved mandens svar, det er, at han svarer faktisk nøjagtigt det samme, som Jesus selv svarer et andet sted, hvor han bliver spurgt om, hvad er det største bud? Nemlig med en reference til 2 steder i det gamle testamente. Han refererer til noget i 5. Mosebog og 3. Mosebog, hvor det dybest set så handler det om det her med, elsk Gud af hele dit hjerte, med liv og sjæl og styrke og tanker, og hvad mere, elsk de næste som dig selv. Det er nøjagtigt det, manden her han også svarer. Og som svar på det, så spørger manden, hvem hans næste er. Og det kan jo virke som et oprigtigt spørgsmål. Der tror mange også, vi tænker, hvad det der ord næste, på engelsk kalder vi det neighbor, jamen, men hvad betyder det for noget? Men Lukas han giver også et hint om, at den her mand, han vidste godt, hvad det drejede sig om. Han var selv skriftlært. Han ville egentlig bare prøve at retfærdiggøre sig selv. Ikke? Og det er der, at Jesus han fortæller den her meget, meget berømte historie om en mand, som bliver efterladt halvdød i vejkanten. Og historien her, den handler mere end noget andet om forskellen mellem hykleri, især religiøst hykleri, og så ægte kærlighed, som kommer til udtryk i selvopofrende handling over for en fremmed. Og han bruger et meget provokerende billede med de mennesker, der er i historien. For eksempel så er det helt bevidst jo, at det er en præst, der går forbi, eller en tempeltjener, som bare går forbi, ikke? For ligesom at vise, at bare fordi man er det, så skal man ikke tro, at man ligesom, så kan man gøre, hvad der passer ind. Og at det så er en samaritaner, der stoppet. For en samaritaner, det symboliserer en outsider. Det symboliserer en, vi ikke kan lide. Det kan være, i dag kunne vi måske skifte samaritaneren ud med, det ved jeg ikke, en radikal islamist, eller nogen andre, som vi ikke kan lide. Hvem kan vi ikke lide lige nu? En russer? Altså nogen, vi ikke kan lide. Og den her samaritaner, han får medlidenhed med manden. Han renser hans sår, han bringer ham til en kro, han plejer ham, han betaler for ham, og han betaler den der forud for flere dage. Så Jesus han slutter med at sige, hvem var mandens næste? Hvem opførte sig som en næste? Ja, det gjorde selvfølgelig samaritaneren. Ham, der viste selvopoffrende kærlighed. Så når Jesus han bliver direkte adspurgt, hvad der kræves for at få del i det kommende liv, så svarer han meget klart. Det, der kræves, det er at elske. At elske Gud og elske mennesker. Og han kunne sådan set have nævnt mange andre ting, som vi kristne går op i. Ikke? Altså, det er vigtigt, at du kommer i kirke. Det synes præsten. Det er vigtigt, at du kender Bibelen. At du tror på de rigtige ting, de rigtige doktriner, at der ikke er nogen fejllærer. Det er vigtigt at leve op til de moralkodeks, som er i Bibelen. Det er vigtigt måske at bede. Det er vigtigt, eller det kunne være at være stærk i de åndelige gaver. Men han nævner faktisk kun én ting, nemlig at vise kærlighed. Siger, det er det, der er det vigtigste. Og jeg tror ikke, det er fordi de andre ting ikke er vigtige, eller ikke er gode. Der er mange ting, der er vigtige, der er mange ting, der er gode. Men jeg tror, det er fordi, at Gud han er kærlighed. Og det er fordi, hvis vi ikke starter der som mennesker, hvis ikke vi starter med kærlighed, så er alle de her andre ting værdiløse. Så bliver alle de andre ting til hykleri. Så er det
så bliver det pludselig alt det, som han selv kritiserede de skriftlærde og farisæerne og alle de der religiøse mennesker for. 1. Korinther 13, et meget berømt kapitel om kærlighed, står der i vers 2, om jeg havde profetiens gave, havde åbenbaring om alle mysterier, og havde al kundskab. Om jeg havde den tro, der flytter bjerge, men ikke havde kærlighed, der var jeg intet. Intet. Og der er utallige eksempler i verdenshistorien på, at ikke bare de jødiske religiøse ledere, som vi læser om i Bibelen, men også de kristne, eller i hvert fald dem, der kalder sig kristne, har gjort sig skyldige i ikke at elske først, men at præsentere en udgave af Guds rige, som er uden kærlighed. Og jeg tror, at den historie her om den barmhjertige samaritaner, det er blandt andet også en advarsel til os, der tror, om ikke at sætte noget andet i vores tro over kærligheden selv. Ikke at tro, at vi kan springe kærligheden over og så gå videre til nogle andre ting, fordi det gjorde Jesus aldrig. Han havde altid kærligheden først. Prøv at tænke på historien for eksempel om den kvinde, der bliver fanget i ægteskabsbrud, hvordan han håndterer det. Han kommer altid med kærlighed først. Men historien er også en påmindelse om andre ting. Den er også en påmindelse om, at kærlighed, det er altså ikke, i hvert fald i bibelsk forstand, så er det altså ikke en følelse. Jeg er ked af det. Det er ikke en følelse. Kærlighed, det er ikke at ønske det bedste for nogen. Kærlighed, det er handling. I Bibelen, der er kærlighed lige med handling. Og tilbage til moder Teresa, hende her, den fantastiske katolske nonne, som jo er død nu, men som levede mange år. Hun har sagt sådan her: kærligheden kan ikke forblive alene. Den har ingen mening i sig selv. Kærligheden skal omsættes i handling, og den handling er tjeneste. Og det var der om nogen, var hun forbillede i at kunne sige den slags. Hun kunne tillade sig at sige sådan noget. Så når Jesus kalder os, der tror på ham, til at elske Gud og til at elske mennesker, så kalder han os også til at handle. Han kalder os til tjeneste, til gavmildhed, til gæstfrihed. Han kalder os til at opmuntre. Han kalder os til at vise omsorg og medfølelse. Han kalder os til at dele evangeliet. Og han kalder os til at være lys for mennesker, uden at forvente noget til gengæld. Og han siger Jesus i Johannes 13, hvis I har kærlighed til hinanden, vil alle kunne se, at I er mine disciple. Og ved hvad, mennesker kan ikke se, at vi går rundt og føler noget for hinanden. Det kan mennesker ikke se, at vi har en kærlighed indeni. De kan kun se de ting, vi siger, de ting, vi gør. De kan se vores handlinger. Mennesker kan ikke se vores gode intentioner. Så kærligheden er praksis. Og faktisk så er noget af det mest ukærlige, vi gør, det er jo ofte det, vi ikke gør. Ligesom præsten og tempeltjeneren her i historien. Så den her historie, den viser os også, at den store modsætning til kærlighed, den store det omvendte af kærlighed, det er ikke had. Det er faktisk ligegyldighed. Ligegyldighed er det modsatte. Så Jesus, han kalder os til at gå ud i vores verden og bruge de ressourcer, vi har på at vise Guds kærlighed aktivt. Yes. Og det er så her, vi kommer i problemer. Det er her, at der er noget, som bliver svært. Og ja, man kan næsten mærke det i lokalet, faktisk. Det kan være, at det ikke er for alle. Hvis du er, jeg ved ikke, om vi har så mange her, der er Mother Teresas generation. Men hvis du er født, lad os sige, før 1980 bare, ligesom mig, så er det ikke sikkert, at det er så vanskeligt. Det kan være, at du synes, det er naturligt, det her med at tjene. Det kan være, at du oplever, at det er en glæde at få lov at tjene. Det er et privilegium. Men for mange af os, som kan genkende det her, jeg startede med at sige, at vi lever i et burnout society, som konstant oplever pres og stress, som oplever en konstant mangel på overskud, en følelse af ikke at slå til, der er der virkelig en potentiel konflikt her. Er det ikke rigtigt? Der er en konflikt her. Og det, der kan ske for os, det er, at vi laver en fejlagtig konklusion. Altså ikke en rigtig konklusion, men vi laver den konklusion, at vi tænker, kalder Gud os til at arbejde? Kalder han os til at arbejde i hans rige? Fordi, prøv at høre, det gode budskab, som Jesus kommer med, at han er død på korset for at træde i vores sted, som Kristus var inde på før, for at åbne en vej til faderen, for at åbne en vej på trods af, hvem jeg er. Ikke på grund af, hvem jeg er, men på trods af alt det, jeg er. Det er et fantastisk budskab ind i en
udbrændt kultur. Det er virkelig et frisættende budskab. Men er der så en del to, hvor vi bare skal tjene? Er det ligesom om, kommer den lige bagpå? Fordi jeg har nok at gøre med at få livet til at hænge sammen, som det er, med alle de forventninger, der er til mig i mit arbejde, i min studie, i min familie, fra venner og fra alle de ting. Og så alle de ting, jeg kæmper med personligt, som ikke særlig mange ved om. Ikke? Jeg har rigeligt med at prøve at få det til at hænge sammen. Men heldigvis, og det er det, jeg vil prøve at bruge de sidste del af min tale på, det er at sige, heldigvis så tror jeg ikke, at det er det her, der er pointen med historien, at vi skal arbejde. Det er bare så let for os at nå frem til den konklusion. Det er så let for os at høre det, når vi hører det her med at handle og tjene. Og jeg ved også godt nogle gange, så bare vores måde at være kirke på kan forstærke den følelse. Fordi vi har brug for at tjene hinanden. Vi har brug for, at vi som frivillige hjælper hinanden i vores fællesskab. Og det kan også give den her følelse af, at vi skal yde noget. Ikke? Men lad os lige holde fast i en ting. Og det er det, der adskiller dem, der følger efter Jesus. Det, der gør det muligt at se dem, der følger efter Jesus fra andre mennesker, det er altså ikke tjenesten, men det er kærligheden, siger Jesus. Det er kærligheden, der er forskellen. Og jeg tror, Moder Teresa, hun har ret i, selvfølgelig må kærlighed komme til udtryk i handling. Men ved du hvad, hun siger også sådan her. Hun siger sådan her. Det er ikke storheden af vores handlinger, men mængden af kærlighed, vi lægger i dem, der betyder noget. Det er ikke storheden af vores handlinger, men mængden af kærlighed, vi lægger i dem, der betyder noget. Så tilbage så står det her store spørgsmål. Er kærlighed egentlig arbejde? Er kærlighed arbejde? Kræver det energi at elske? Giver det stress at elske andre mennesker? Bliver jeg udbrændt, hvis jeg skal elske andre mennesker? Er det ikke rigtigt? Og ja, det at vise trofast kærlighed kan absolut kræve vores energi og kan være opslidende. Altså, jeg har en datter på 10 måneder. I know. Men for det første, når vi snakker Guds rige, så har vi alle sammen, jeg vil sige sådan her, det er vigtigt, at vi forstår, hvordan tingene faktisk hænger sammen i Guds rige. For de hænger sammen på en anden måde, end vi måske tror. Især hvad angår kærlighed. For det første, så har vi alle sammen forskellige gaver, vi har forskellige livssituationer, og vi har forskellige begrænsninger i vores liv. Og jeg tror, at Gud han kalder dig til at elske med de ressourcer, du har. Ikke med de ressourcer, du ikke har. For eksempel, hvis du er meget syg, jamen, så kan du ikke tjene på samme måde, som hvis du var rask. Eller hvis du nu er velhavende, så kan du måske være gavmild på en anden måde, end den, som er fattig. Og jeg tror, noget af det værste, som er i vores burnout society, noget af det værste, det bringer med sig, det er den her evige, evige sammenligning med hinanden. Vi sammenligner os hele tiden. Gør jeg det lige så godt som de andre? Gør jeg det lige så godt som ham eller hende? Og det hjælper os bare på ingen måde til større kærlighed. Fordi sammenligning, det gør kærlighed til en form for performance, en form for ting, jeg skal præstere. Og det er faktisk også Mother Teresa, der har sagt de berømte ord. Små ting gjort med stor kærlighed vil forandre verden. Små ting gjort med stor kærlighed. Så det ene er, jeg tror, vi har hver vores livssituation. Vi har hver vores muligheder. Men noget andet det er også, jeg tror, at lignelsen om den barmhjertige samaritaner, den viser os et rigtig vigtigt princip, som er det her med at vise kærlighed til det menneske, som er lige foran os. At vi fokuserer på, hvordan kan jeg vise kærlighed lige nu og her til dig, som er til stede. Og hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, at vi kan nogle gange få den idé, at vi har ansvar for, hvis vi følger efter Gud, så skal vi vise kærlighed til alle jordens 8,1 milliarder mennesker, som er så uoverskueligt et behov. Åbn din telefon 2 minutter og læs en nyhed fra et eller andet land i verden, og du føler allerede, at du er totalt utilstrækkelig i forhold til at vise Guds kærlighed. Forstår I, hvad jeg mener? Vi er nødt til at forstå, det kommer vi aldrig til at lykkes med. Det kommer aldrig til at give os en følelse af, yes, hvor gør vi bare en forskel. Det er det menneske, der er foran os, som vi har muligheden for at gøre en forskel overfor, og som Gud kalder os til at gøre en forskel for. Det var det, historien viser med dem, der går forbi, og så ham, der stopper op.
og lader sit liv interrupte et øjeblik og siger, her kan jeg vise kærlighed. Og så vil jeg slutte med det her. Der er en sidste ting også, som jeg tror er vigtigt, at vi ikke glemmer i det her regnestykke, som er helt afgørende. Og det er, at Jesus han kalder os rigtig nok til at elske. Men som der står i 1. Johannes 4:19, han elskede os først. Jeg har det faktisk stående i min vielsesring, det her vers. Han elskede os først. Og hvad betyder det? Det betyder, at han kalder os til at gå til ham for de ressourcer, som vi ikke har. Han vil vise mig kærlighed, for han har nogen forventning om, at jeg kan vise nogen andre mennesker kærlighed. Så hvis jeg oplever, at det at følge efter Jesus og tjene andre mennesker og at vise kærlighed, at det bliver et slid, at jeg bliver stresset og jeg brænder ud, og det tror jeg nemt, vi kan komme til at opleve. Jeg har i hvert fald været der mange gange. Så er det klart, at det er godt, at jeg selvfølgelig kigger på, er det fordi, jeg prøver egentlig at tjene ud over mine begrænsninger? Forsøger jeg egentlig at gøre mere, end hvad mine begrænsninger kan? Men jeg tror, det vi først og alt skal gøre, det, og det som Gud inviterer os til, det er at gå til ham og møde ham og lade ham give mig de ressourcer, jeg mangler. Fordi det er Gud, der er konge i Guds rige. Det er Gud, som er kærligheden selv. Det er ham, der har al magt. Det er ham, der har alle ressourcer. Og det har aldrig nogensinde været meningen, at vi skal rende rundt og være barmhjertige samaritanere i egen kraft. Det er ikke sådan, tingene er designet. Og på den ene side, så kan man faktisk sige, og jeg ved godt, det kan være provokerende, men hør hvad jeg siger. Hvis jeg siger, jeg har ikke overskud til at elske, så tror jeg, det er fordi, der er noget, der ikke er faldet på plads for mig. Fordi det er på en måde en form for ligegyldighed. Det er på en måde mit ego, der taler og siger, ah, det må nogle andre ligesom gøre. Men spørgsmålet er, om ikke det handler om at vise kærlighed inden for de begrænsninger, som jeg har. Og det er meget forskelligt fra os mennesker. Og om ikke det handler om, at jeg lader Gud forme mit hjerte, at jeg lader Gud give mig styrke til det, som han leder mig til. Så jeg vil bare sige her, og nu slutter jeg, at inden du giver helt op på det her med at tjene andre mennesker, og elske mennesker i praksis, så gå til ham, som har alle ressourcer. Gå til ham først. Og lad ham møde dig. For det er den eneste måde, vi kan undgå det her burnout. Det er den eneste måde, vi kan virkelig vise ægte kærlighed. Det er den eneste måde, vi kan være kirke på. Og jeg tror, når vi går til ham, så måske vil han vise dig ændringer, du skal gøre. Ændringer i dit liv, ændringer i dine prioriteringer, ting, du skal sige, det her, det kan jeg faktisk ikke. Det er ud over mine evner og mine begrænsninger. Men ofte så vil han fylde dig på med ny energi, med ny tro, med ny kærlighed, så du igen oplever at kunne gå herfra og være et lys igen der, hvor du er. Ja. Amen. Lad os rejse os op og bede sammen. Kom og mød os nu. Vi er her til stede. Far, jeg beder lige nu for enhver, som oplever stress, træthed, udbrændthed, mismod, kæmper måske med sygdom, kæmper med svære livssituationer, som bare oplever, jeg har ingen overskud, jeg er helt færdig. Tak for Jesus, fordi at du har så meget omsorg for os, når vi er der. Og vi har alle sammen været der på et tidspunkt, men du har så meget omsorg for os, når vi er der. Når vi føler, at vi ligger helt på bunden. Og jeg beder, om du vil komme og møde dem af os lige nu, som er der. Kom for at møde os med din omsorg. Ser sådan et billede af Gud, der rækker sin hånd ned mod dig, der ligger, ligesom føler, at du ligger der på gulvet på en eller anden måde. Han rækker sin hånd mod dig. Så jeg tager min hånd. Så det beder jeg om, far. Og far, vi har så desperat brug for at lære
at komme til dig mere i vores liv, og lære at komme til dig for alting, for visdom, for vejledning, og for ressourcer, for at blive fyldt op, for at blive mødt af dig. Tak, fordi du aldrig har ment, at vi skal tjene verden ud af egen kraft, men du ønsker at give os det, vi har brug for. Ja. Og så har jeg også lyst til at bede for dig, der er her, hvis du ikke er helt afklaret, om du egentlig vil følge Jesus, om det er det, du har valgt for dit liv, så vil jeg bare give dig en mulighed for at måske give respons på det her nu, hvis du siger, at jeg vil gerne sige ja til Jesus i dag. Jeg vil gerne sige ja til det her liv med ham. Det kan du gøre bare ved at løfte en hånd der, hvor du er. Vi har alle sammen lukket øjnene lige nu. Så bare lige løft en hånd der, hvor du er, og så beder jeg en bøn for dig heroppe fra, uden at pege dig ud på nogen måde. Så værsgo, hvis du har lyst til at være med i den bøn. Flere, der har lyst til at være med. Ja. Lad os bede. Jesus, tak fordi, at du møder enhver, som kommer til dig. Tak fordi, du tager imod enhver, som kommer til dig. Tak fordi, du tager vores brudte liv og læmer. Og så møder du os med din kærlighed, din omsorg, din tilgivelse, din fred, din glæde. Jeg beder for dem nu, som rækker ud efter dig. Du vil møde dem. Bare modtage Herrens fred i Jesu navn. Ja. Og far, så beder jeg for alle os, som har den her konflikt inde i, at vi ønsker så inderligt at tjene dig. Vi ønsker så inderligt at vise din kærlighed til mennesker omkring os. Både i nære og hele og den by, vi er en del af, og alle, som vi egentlig er i kontakt med. Vi ønsker det så inderligt, men vi har en kamp inde i omkring overskud og ressourcer. Og vi har brug for at finde ud af, hvordan det går op i dit rige. Så hvis det er dig, kan du ikke måske også bare, du kan måske bare række hænderne frem, bare for som tegn på at modtage, og sige, jeg har simpelthen brug for, jeg længes sådan efter at få lov at vise Guds kærlighed, men jeg har brug for, at Gud han møder mig igen og igen og igen. Ja. Så vi beder dig, kom far, kom med dine ressourcer. Kom og mød os, far. Vi kan ikke gøre det selv. Vi kan ikke gøre det selv. Vi har brug for dig. Hver eneste dag. Til bare de dagligdags ting og endnu mere, hvis vi skal række ud. Så det beder vi om, Jesus. Ja. Så, Jesus. Hvis du bare modtager for Gud, så bliv bare ved, så vil bandet lede os lidt imens, men bare bliv der, hvor du er, modtag. Og hvis du har lyst til at bede sammen med en, så står vi et par stykker herover i den side. Jeg vil meget gerne bede for dig. Det kan være om de her ting, jeg har talt om. Det kan også være, hvis du er syg eller har andre ting i livet. Hvad som helst, så vil jeg meget gerne bede sammen med dig, og så slutter vi af om cirka 10 minutter. Select.
Fortsætter med at tilbede lidt endnu.
oplevelse af, at der måske er en eller flere, som det kan også måske være nogen, der ser med på livestream, som måske har en opfattelse af, at du har et problem, eller der er noget, som du ikke rigtig føler, du kan komme ud af. Jeg får sådan en oplevelse af, sådan, hvorfor kan det ikke lykkes? Hvorfor kan det ikke lykkes? Og det vil jeg egentlig bare lige dele, fordi jeg tror, at få en oplevelse af, at Gud han gerne vil sige til dig, at du skal ikke kæmpe din egen kraft, men der, hvor der er et mørke, der har du brug for, at Jesus han kommer ind og skinner sit lys der for dig. Gud han er lys, og der er intet mørke af i ham. Og så hvis du har en opfattelse af, at du har brug for, at Gud han kommer og skinner sit lys ind i et problem eller noget, som du er sat fast i lige nu, så jeg bare inviterer dig til at række ud efter det nu. Du kan blive der, hvor du er. Du kan bede en bøn derhjemme, eller du kan også komme over og modtage forbøn, og så fortsætter vi lige med at tilbede her og bare være i Guds nærvær. Ja, tak. Say these dry bones, they will live again. We say these dry bones, they will live again. 'Cause the Lord has spoken, 'cause the Lord has said so. And we're standing on his promises. Stand in his holy breath. Stand in his holy breath. We say these dry bones, they will live again. We say these dry bones, they will the Lord has spoken, 'cause the Lord has said so, and we're standing on his promises, standing in his holy breath, standing in his holy direction. Breathe your life
Lord has spoken, 'cause the Lord has said so. And we're standing on His promises, we stand in His holy bread, we stand in His holy bread, we stand in His holy bread, we stand in His holy. Say these dry bones, they will live again. We say these dry bones, they will live again. 'Cause the Lord has spoken, 'cause the Lord has said so. And we're standing on His promises. Stand in His holy breath. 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 Tak, Jesus, at vi kan være i dit åndedrag. Tak, at du altid er nær. Jeg beder om, at du må være med os i den uge, der kommer. Hele tiden. Amen. Tak for en dejlig gudstjeneste. Om et øjeblik, så... Nå, maden er allerede på bordet. Om et øjeblik, så gør vi klar med borde, og så bliv endelig hængende og få noget at spise sammen. Yes. Hey. Vi ses næste søndag.